Og lad lige prøve at vise, hvordan at jeg installerer den nye Gateway Commander på en kørende repeater. Jeg starter lige med at lukke repeater-programmet ned. Jeg lukker den kørende ned også. Sådan, ned med den. Så skulle de være nede. Så skal jeg så ind i denne computer. Starter med at få fundet, det er der. Så skal vi programmer. Så skal vi fjerne den gamle. Bum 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 bum. TeamSpeak klient, yes. Og plugin. Der, ja. Og så plejer jeg lige at lave en mappe, hvor jeg gemmer det gamle i, så jeg har det. Okay, og det er så GVC. Det er lige meget, hvad man kalder den for, men så har man den GVC Old, flytter vi deroppe i. Fortsæt, ja. Og den dernede. Op i, ja. Sådan der. Så er de væk. Den normale plugin, så skulle den signere noget. Og hente den nye. Og så FUNKERPORTAL. Burde vist nok være her en sted. Skal vi se, om vi får fat i den nye og den gamle. Det der, det var ikke den, vi skulle bruge. Den gamle er egentlig ganske udmærket og fungerer fint, men den opdateres ikke mere. Derfor skal vi gå over og bruge den nye. Den nye virker måske lidt anderledes, men den kan nogle nye ting. Og jeg kan også godt se, at der er så mange, der henter den. Men det er fordi, den er lidt speciel. Men når man så først har vendt sig til den, så er det en kanongod. Jamen, vi vil hellere lige gemme den. Gem som. Og jeg vil gerne have den på skrivebordet. Sådan, hun så at den gemmer det der. Sådan. Så burde den vel ligge her nu. Fik jeg åbnet flere. Ja, sådan er det, når man kører med en skærmovertagelse. Nogle gange kan man se skoven for bare træer. Den var jo lige der. Så. Ja. Man kan vælge dansk, hvis man vil. Nej, det kunne man ikke. Så vi kører. Ja, ja. Ja, ja. Og ja, ja. Og kaffe skal det også til, mens man kører det der. Og jeg vil selvfølgelig on den nu. Finish. Der er en under alle programmer. Ja. Sådan. Så skulle jeg kunne få den op til køren. Sådan. Så kører den. Og så har jeg sat COM-porten på nu. Og det er COM4 for at bruge den til repeater. Hvis det er jo sådan, man brugt til længe, skulle man vel COM1. Men der er en grund til at tage flere, end man skal bruge. Så skal vi bagefter ind under settings. Generel settings. Start som normal vindue af. Maksimere, for så følger den det hele. Klienten skal vi også have fundet. Og så skal den være hernede. Ja. Og ikke en security test. Nemlig. Sprog vil vi engelsk. Web interface. Ret smart, vi enabler den endnu. Så skal vi have den der. Og den skal placeres under
klienten. Og plugins skulle der gerne være en, der hedder. Ja. Og trykker man OK til. Ja, det er det, den skal gøre. OK. Der er ingen opdateringer, så gemmer vi det. Så langt, så godt. Så er det bare, hvor man sætter det her hen. Alle programmer. Gateway Commander. Egenskaber. Kør som administrator. Der var den. Husk altid, kør som administrator. Sådan. Anvend. Ja. Og OK. Det var det ene. Så skal vi ind under kontrolmenu, eller kontrolpanelet nu. Og systemsikkerhed. Og den der, den skal sættes ned, så vi aldrig giver besked, for så får vi den hver gang vi starter den. Ja. Jeg skal have en brugerkonto til. Sådan, så burde den være. Det burde være den der. Ellers er det en anden en. Ja, det ser meget bedre ud nu. Kører ned igen. Så skal vi starte Teamspeak-klienten. Ja. Settings. Kan jeg da træls at høre på. Det var en, der var dygtig at sætte den til ned. Sådan. Så skal vi ind under plugins. Og vi skal have sat linken til. Sådan. Close. Og så skal vi ind under bookmarks. Manage bookmarks. Og så er det ret vigtigt, at den ikke connectoren starter op. Og play. OK. Sådan der. Så krydser vi den ned. Så starter vi den der. Igen. Det var for hurtigt. Ja, det er hvad der kan ske. Lidt kaffe igen. Den der. Commanderen. Så er den connected til Teamspeak. Alt kører som det skal. Så kan vi oprette en ny gateway. Og den hedder for eksempel Holstebro. Holstebro. Ja. Og den skal køre, når vi starter den. Vi vil alt det der aktivere. Det klarer repeateren. Connection. Og vi vil gerne bruge bookmarks. Og vi vil reload. Og så vil vi vælge, hvorfor en vi skal bruge der. Ja, den er jo sådan set fin. Audio. Ikke use Vox, nej, use Comport. Og Comporten, den skulle gerne være her nu. Com4, som den her er sat til, den skal være on. Com4, on, user, ja. Backbone, nej, det vil vi hellere have på, når vi kører remote. Der er ikke noget grund til, at alle kan nogle ting. Det kommer vi til senere ved en anden film. Og mute den. Jamen, så kan alle gøre det, men indtil videre, vi bør nok fjerne den. Og vi vil have snak på endnu. Sådan, og vi gemmer. Ja, tak. Og vi prøver at starte den igen. Det gik jo ikke, Anker. Der glemte man jo at åbne den der. For nu skulle det jo gerne køre automatisk.
Den der kommer op. Så kommer den der op og skulle gerne connect nu. Jeg skulle gerne, ja. Og smil du på. Så det står på. Ja. Så kører den. Jeg ved lige, hvad for en jeg kunne høre på og på. Den skulle gerne ligge her nu. Og hvad den hedder? Den hedder Stenbjerg. Den hedder... ja. Hvad den hedder? Tvis. Bum. Hvorfor kan jeg se den nu? Der var den. Den er på nu. Nej, det er ikke den. Ja, goddag. Prøv lige et øjeblik. Nå, jeg har ikke ret meget strøm på den her. Så den går nok snart ud. Jeg skal lige se, hvad den har sat den til under bookmarks. Med en repeater her. Den hedder Stenbjerg. Test. Den går jo ikke. Holstebro. I går. Jeg tror det var i går jeg satte den på. Det er min kones. Den Holstebro. Det var godt. Det er modtaget. Nej, men jeg tænkte bare på sådan, det kunne være super. Der er nok til information og lige at høre, hvad det var for en repeater med indtal, I snakkede over. Hvis man kom sådan lidt... skulle vi lige have den der i gang også. Det er helt sikkert, og også hvis man nu har starten til at køre, og sådan lige stopper der, så er det jo fint nok. Så tror jeg, den er den til køren. Men den starter ikke automatisk endnu. Det skal vi lige have den til også. Så. Jeg springer fra igen, så jeg skal lige op og hente noget. Men for at kan starte den, skal vi have oprettet en genvej af alle programmer. Sådan er det. Det er godt nok. Der. Og den skal så kopiere. Så det er godt nok. Indsæt genvej. Ja. Og den kalder vi for GVC. Men den kommer ikke lige helt op i toppen endnu. Men det kommer. Det er åbenbart allerede i forvejen. Så det tager jeg lige nu her lige om lidt. Så jeg skal lige have snakket med Anker her, for jeg skal lige se, hvad han laver nemlig. Det går alt for stærkt, når han sidder her på TeamViewer. Ja, det er godt. Vi snakker til IKEA i banen. 73 også til 1W. Sådan der, ja. Så havde vi en fil mere i mappen. Ja, det var en 73. Vi snakkes ved. Det var til 2BMN. Hvor var den var hen? Der havde vi derunder. Der havde vi sådan en lille speciel bat-fil. Jeg kan lige prøve at se den her. Den laver sådan så, at GVC'en den starter 10 sekunder senere, eller så 20 sekunder senere, for at de kommer til at starte. Og den skal bruge den, der hedder GVC Link. Fejl. Gem. Den der, den skal vi have puttet ned i startmappen. Ja, det er jo lige meget, hvor den ligger. Den skal bare være der. Sådan. Så burde den automatisk kunne starte denne computer her nu. Den der til køren. Nu ser det godt nok ud som om vi har en mere, men sådan er det jo. Så håber vi det virker, vi skal have genstart og sådan noget, så jeg stopper filmen nu. Tak for at I så med. Hvordan stopper jeg en film?